6 danske lærlinge skal på et praktikophold helt ud over det sædvanlige. De skal tilbringe 6 uger i Tanzania på en spændende og udfordrende rejse langt væk fra vand det rammer. Her skal de prøve kræfter med deres egne evner på udebane og vise, hvad de kan. Meget er helt anderledes. Der er store afstande, meget begrænset værktøj og mangel på reservedele. Drengene er under uddannelse, men de må nu stå på egne ben og endda lære fra sig, selvom sproget kan volde problemer. I denne programserie følger vi 6 lærlinge på deres rejse til Tanzania. En spændende og udfordrende oplevelse for livet. Afsnit af traktordrengene Mads og Jakob havnet i deres paradis. Men når de skal afprøve maskinerne for første gang, er de alligevel lidt på udebanen. Det er jo lidt noget andet end det majtaske, vi er vant til. Der har vi jo retter det hele, men her der joystick, og der er mange ting, du skal holde øje med. Normally it sucks. Andre opdager hurtigt, at den moderne teknologi kan være noget af en mundfuld for de lokale. Need to put it in park, or else you wouldn't could start the tractor. Og at overnatte lokalt byder også på overraskelser. Martin! Føj, for helvede. Ideen med Tanzania-projektet startede egentlig ved, at Dansk Metal kom og sammen med Ulandssekretariatet og henvendte sig til os og sagde, at de havde fundet en rigtig god idé. De havde kontor i Tanzania, i Arusha, hvor de havde lidt samarbejde med teknisk skole, som havde fået nogle idéer om at starte en uddannelse op, der hed Heavy Duty Engineering. Der ville de altså gerne have os til at støtte skolen med at udvikle den her uddannelse. Og så, hvis det var muligt, gerne tage nogle lærlinge med. For os er det jo enormt vigtigt at vise, hvad en erhvervsuddannelse kan. Og en af de måder at vise det på, det er, at man kan klare sig både i Danmark, men også i udlandet. En anden ting er jo også, at et globalt udsyn på, hvordan verden også ser ud uden for Danmark. Det er enormt vigtigt for os, at man også har en forståelse af det. Og måske også sætter lidt pris på den hverdag, vi faktisk har hjemme i Danmark, og de forhold, arbejdsforhold, levestandard og alt muligt andet, vi har. Altså det får man jo virkelig syn for sagen, når man kommer ned i et land, hvor tingene er så radikalt anderledes, end man er vant til. Vi gennemfører jo en række aktiviteter, blandt andet med støtte fra Danida, sammen med vores kollegaer og partnere ude i den tredje verden. Og hvis man vil arbejde med at skabe job og vækst, så er man også nødt til at arbejde med de to parter på arbejdsmarkedet, nemlig arbejdsgiverorganisationer og fagforeninger. Da vi ligesom havde været nede på det første besøg og set, hvordan forholdene var, jamen så stod det ret hurtigt klart for os, at de her elever, de ville få den fedeste oplevelse, hvis de kom ud og være hos nogle virksomheder og have en del af deres praktikophold der. Godmorgen, Kenneth. Godmorgen. Den første nat var meget grænseoverskridende. Og frisk? Ja, næsten. Jeg havde utrolig svært ved at sove, fordi at man kunne høre dyrene, og man kunne høre græshopperne, og det var lidt ligesom at gå tilbage i tiden. Inden vi kom derned, der havde vi fået at vide, at vi skulle bo på et teltcamp, som... Og vi tænkte, nå, jamen, det er jo nok sådan. Det forbinder man lidt med en campingplads, vi har herhjemme jo. Vi kommer lidt ned til et sted, hvor der er ikke de store ressourcer. Bruseren er, hvor vi skal varme vand for at bade, og vi bor i et telt og sover på en madras, hvor der lige er lagt et par paller under. Det er meget primitivt. Skal vi gå ned og børste tænder? Ja, rigtigt. Og hvor vi telt, så er der jo ligesom åbent nu til naturen. Så... Men det fik vi da også at se. Martin! Martin! Vi har haft mus! Den har spist min tandpasta. Er det rigtigt? Ja, da jeg skulle presse ud, så løber det bare ud af siden. Jamen, jeg kan se, der har også været mus i kaffen. Føj, for helvede. Det var lidt skræmmende, at der har været mus. Det er man ikke vant til derhjemme. Har du tandpasta, jeg kan låne? Ja, jeg har. Det var mange nye indtryk, og den måde, man sov på, det er også... Man sov jo ikke ligesom, man sov herhjemme. Vi plejer til at holde godt øje herinde, fordi det er fuld af firben inden for toiletteren, så vi plejer til lige at gå en runde.
Welcome breakfast. Oh, thank you. Wow. Det ser ellers godt ud. Ja, det gør så. Kenneth og Martin skal tilbringe deres praktikophold på Ray's gård. Good morning, Ray. Good morning. It's a family farm. But in 2012, Lonagro, the agents of John Deere, came to Tanzania and asked us to work with them. And they built an office on our farm in 2016, October. So, yeah, I'm doing both the jobs now, running the farm as well as running the Arusha branch of Lonagro. Det er rigtig god kraft, vi har her. Nu bruger vi familien der, og lige fra dag 1, så skulle man spise derinde og have alle tre måltider, ikke også? Morgen, middag og aften, og ja, det er også på engelsk, ikke også? Så det var en helt anden, end hvad man er vant til. Vi var lidt nervøse for, hvad vi skulle have til morgenmad, men da vi kommer ind ad døren, jamen, så har Susan simpelthen lavet en stor brunchmenu til os med æg og bacon, og det var fremragende. Det var også lækkert. It's wonderful to have children from away from Arusha and meet new faces and learn more about them and entertain them with my cuisine. Children who come, whoever comes, just eats with us. We sit at the table together and have quiet chats. Så vi blev smidt lige ind til bordet og skulle sidde der jo også og spise lige fra dag der. Og de var rigtig, de var flinke til at tage mos og det hele der. Der var slet ikke noget der. I det nordlige Tanzania, omkring 50 km syd for Kilimanjaro, ligger TBC, som er et af landets største sukkerområder. TPC har egen sukkerfabrik og producerer 111.000 ton sukker om året. Man kunne næsten fornemme, at hele byen der var bygget op omkring den der farm der. Det var virkelig et stort sted at komme til. De to lærlinge, Nas og Jakob, skal mødes med Lauren, som er markchef og udvikler hos TPC. Og han har en masse ting, han gerne vil vise drengene. So today we will go in the field with the boys because I want them to see in reality what we are doing. I think it's important for them to see the machine working, the result we get from this machine, and step by step from the planting up to the harvest. Og der går der heller ikke længe, inden de har fundet noget, som de synes er særligt interessant. Ja, det er rimelig seriøst. Det har han prøvet før, det der. Han både bakker med og kører frem med kranen slået til side, og så dykker ned i vognen samtidig. Men det er ikke alle andre, der kan gøre det der, hvis de har kørt med det i en par timer. Det er jo en maskine, vi aldrig sådan rigtig har set herhjemme før. Det der med, at de lægger sukkerrør i dynger, og så hiver de det op med de der læssemaskiner. Det gik jo sindssygt hurtigt, og da han lige hurtigt kunne skubbe det sammen og samle det op, og så op i en vogn, og altså det tog jo ingen tid. Det var vi nødt til at imponere dig, at de var altså dygtige til at køre med det. Vi er jo vokset op på den gård her, så jeg har altid interesseret mig meget for traktorer igennem hele min barndom. Ja, og løfter. Ja, hold. Mig og min kammerat, vi købte jo en gammel traktor sammen, fordi at, vi tænkte, at nu skulle vi til at køre traktortræ. Det går ud på, at du har 100 meter, og så har du en slede bagefter, en slags vogn, hvor der er vægt på. Og så jo længere du kommer ud af, jo mere flytter den vogn vægten, så den bliver tungere, og så er det så den, der kommer længst, der vinder. Bare lige over i hjørnet, mand. Så nu skiller vi den her og tjekker den igennem, og vi skal have skiftet motor i den, og have den forstærket, så den kan holde til at have nogle flere heste, uden at den eksploderer. Det, jeg synes, at det er hyggeligere, og så mødes man lige med kammeraterne, og så skruer man lige en hel aften. Det er altid rart, så får man lige lidt hjælp, og ja, får lige en snak om, hvordan det er gået i løbet af dagen og sådan noget. Så det er et godt samlingspunkt omkring den traktor der. Jamen, når den er klar, så skulle vi jo... Altså, det ville være stort, hvis vi kan følge med til DM første år. Men nu, vi tager det lige stille og roligt, men vi regner da i hvert fald med, at vi skal til DM. Så kører du ud og trækker og prøver at se, om det er noget, der holder, og så eksploderer det, og så kører du hjem og skiller det hele ad en gang til. Så, men det er sjovt. Det første, han viste os på den rundtur der, det var egentlig, hvor hospitalet det lå henne. Fordi der jo egentlig er så mange slanger og rot, og vi gik jo sammen med alle de andre arbejdere ude i marken, og de var ikke bange for mere eller noget. Der var nødt til bare lige at mande os op, og så bare tænke på, der sker ikke noget. This one stayed in the ground for 3 years. Oh.
Han var meget interesseret i at vise os, hvordan jorden den var, og hvordan de havde gravet de forskellige vandingsanlæg ned, og hvordan det fungerede. Simpelthen prøvede at optimere hele tiden. Og det må man sige, de har virkelig udviklet gården dernede. Altså, vi kunne snakke i dagvis. Det er som om, han manglede at fortælle nogle unge drenge, som havde interesse for det, hvad det var, han lavede til daglig. Og, fordi han havde jo et kæmpe ansvar og et kæmpe område, han dækkede. Jamen, vi er lige ved at se deres nye vandingssystem, som de lige har fået gravet ned nu her. Og det hele er sådan set totalt lige efter GPS og det hele. Det er sådan set sådan i orden. So this is a drip line. We are putting drip line now on the ground to save more or less 50% of the water compared to surface irrigation that we use to do here in TPC. Det giver virkelig et godt indtryk af stedet, at der er nogle folk, der virkelig går op i deres arbejde, ser hvilke muligheder de har, og så må de ud fra det prøve at skabe noget det bedste resultat ud af det. Sebastian og Martin er kommet i praktik hos New Holland-forhandleren Huge Moses, som netop har fået en helt ny traktor hjem til deres udvalg i butikken. Og det har givet nogle udfordringer. Vi kommer ned og finder ud af, at de har en 7040, som er sådan en relativt nyteknologisk maskine. Men det var så, fordi de skulle til at sælge nogle nye maskiner, men de har egentlig bare købt den hjem, uden de har vide noget om, når der ikke er nogen mekanikere, der kunne lave noget på den. Det, de plejer at skrue i, det er de her traktorer. Og de er noget mere, simple, hvor vi bare har hydraulikfilter her, og så har vi så et oliefilter på den anden side. Men på den nye traktor, der sidder hydraulikfilterne inde bagved, inde under skærmene, og de har jo ingen gjort chance for at vide, hvor de sidder, når de aldrig har rodet med det før. Deres værkfører eller service manager, han fandt hurtigt ud af, at vi vidste en del om den nye traktor, de havde. Og han spurgte os så, om vi ville undervise i den traktor. Så generelt bare alle funktioner i traktoren, og så hvordan man laver sådan et rimelig overskueligt service. Der er ingen af dem, der ved, hvordan man overhovedet kører med den. Og de har aldrig oplevet en trinløs transmission, og alt det elektriske her, det sidder slet ikke på deres traktor. Så det er noget helt nyt. Og det skal nok også blive en udfordring lige at få forklaret dem det. Lonagro, we are basically the dealers for John Deere equipment. That's tractors and implements from start to finish. Vi kommer ind på værkstedet der, når vi tænker sådan set, det er så rimelig nyt det her. Det ser jo pænt ud, og han fortæller så også Ray, at det er kun 4 år gammel. Men da vi kommer rundt og se, der viser det sig, at der er ikke rigtig noget værktøj på det sted her. Og, okay. Og egentlig så er de ikke så moderne alligevel. The Tanzanian technicians, it's the basic tools that they're used to. Not anything that's a bit advanced. Vi har en dundkraft, og det er en lille bildundkraft på 2,5 ton. Og vi laver altså traktorer på 5 ton og derop efter. Vi har et erhvervet stykke værktøj, så de er meget kreative, og de er dygtige til at løse opgaverne på måder, som vi ikke har set før. It's a great experience to have someone come from Europe and also work. It shows us the technology, how far it's gone in Europe. Mens det meste af familien er fuldt beskæftiget på værkstedet, passer den ældste datter gården. So right now I'm based on the farm. My dad and mom are working at the office at John Deere. My elder brother is also working with John Deere, so we barely see neither three of them. And my younger brother is in South Africa studying, and my younger sister is with me, and she's preparing to go to uni next year. So at the moment I'm alone, but I'm managing. You can tell the farm is in one piece. So yeah, this is the house. Welcome to the family kitchen. This is my sister. Her name's Samantha. I think Kenneth and Martin also really enjoyed her because she's a non-stop talker. Once she gets used to you, then she can talk non-stop. As you can see, I quite like doing art. If you look up there, that's a painting of my dad that I did. We also have a picture of when the John Deere CEO came to visit us. So I'm a John Deere fan, like the family. Blood runs green. Mads og Jakob er nået til deres næste stop, og indtil videre, så er de godt tilfredse. Det er en hyggedag, som vi kalder det. Vi fik lov til at komme med ham chaufføren op, og han var venlig, og han kunne ikke så meget engelsk eller noget andet. Han kunne kun Swahili. Så vi kunne lidt tegnesprog sammen og sådan lidt, og vi fik lige byttet plads sådan lidt, og jeg skulle sidde og styre lidt, og det var egentlig helt sjovt. Så han fik stille og roligt forklaret mig, hvad skal man sige, dybden de kørte i, og hvor hurtigt de kørte. Jamen det var egentlig ligesom at stige i en taxa hernede.
Der var fuldt drøn på musik, og jamen, han sad der og hyggede sig derinde. I stedet for, altså jeg kunne da forestille mig for ham, der var det meget sjovt at sidde der og hygge sig og have det godt, i stedet for at skulle gå rundt og lave hårdt manuel arbejde. Hvis vinden lige er rigtigt, så støver det totalt, og du kan ingenting se. Chaufføren her, han er ligeglad, tror jeg. Det er bare stille og roligt derude af. Det er hyggeligt en gang imellem, lige komme ud og se lidt. Ud og lege lidt med det. Det er et stort legetøj. I min fritid efter arbejde, så har jeg lidt svært ved at sidde stille. Og så driver jeg sådan en lille forretning ved siden af, hvor jeg laver lidt landbrugsmaskiner og lidt smedarbejde. Og så har jeg en lille gravmaskine, hvor jeg kan ud og grave lidt. Og det er egentlig bare for at hygge mig, så tjene en lille skilling ekstra. Mig og min far, vi fik stille og roligt bygget op herover sådan en fin lille hal værksted, hvor jeg har lidt mere plads at gøre med, og jeg kan have lidt større maskiner herinde. Så det er jeg glad for, at jeg kan gå og hygge mig med det, jeg godt kan lide. Ofte så er der jo folk eller bønder, som ringer til mig. De har et eller andet, der skal løses. Et problem. Et eller andet, der er ved at være i stykker, eller noget, der bare skal have normal service. Hvis du lige skifter lidt. Yes. Super. Præcis. Ja. Og jeg elsker at hjælpe folk med, hvad der lige skal fixes eller laves. Den uddannelse, jeg tager, det er jo meget det, jeg går og laver i fritiden, og det er jo det, jeg har interesse for. Og så man får jo en rigtig bred viden. Altså, jeg vil mene, man kan mange ting, når man er udlært nu her. Vi lige kom herud for at se, hvordan selve sukkerrørshøsteren den kører. Og så har vi lige fået lov til at få en testtur. Se, hvordan det hele fungerer. Og så skal vi også få lov til at sidde i førersædet for at se og mærke alt mekanikken. Det er spændende. Sukkerrørshøsteren er et nyt forsøg på at forbedre den nuværende høstmetode, som har sine udfordringer. We burn the cane to cut by hand manually. Because you see, it's very difficult to enter in the field. The cane can cut your skin very easily, and there is a lot of snakes, a lot of scorpions. So nobody wants to cut the green cane. So the aim of this machine is not to cut mechanically, but it's to cut green. If people accept to cut green, we will not cut with the machine. Advantage of green cane is to avoid to burning the cane and to put dioxide everywhere on the village. The ash, lot of piece of ash, is going with the wind to the city. Sometimes all Moshi is covered by ash. It's awful, because it's a big pollution. And the second advantage is to keep this organic matter, all this organic matter on the soil, because the mulching is keeping the moisture in the soil. We are saving around 20-25% of the water only with the mulching, and it's to improve the soil, to improve the organic matter, and to be careful. One day maybe it will be forbidden to burn the cane. Tænker vi bare lige forklare dem, hvor filterne sidder. De to lærlinge, Sebastian og Martin, er ved at gøre klar til dagens improviserede undervisning på den nyankomne traktor. Vi skal have lært de lokale, hvor filterne de sidder henne, fordi de har slet ikke set sådan en ny traktor her før. Så de har spurgt lidt af, hvor mange de skal skifte og hvor tit. De er slet ikke vant til at slå op i servicebog, ligesom vi er derhjemme. Jeg tror bare, de kører efter deres eget schema. Men så skal vi have fat i en, der kan låse op for noget værktøj. Ja. Generelt så tager det bare lang tid, når man hele tiden skal spørge om lov for at låne noget værktøj. Det hele skal lånes op, eller låses op. Og det bruger man meget energi på. Jeg synes, det er irriterende, at det skal gå så langsomt, fordi man får aldrig lavet noget, og man skal bruge tid på at vente på det der, og hvis der er pauser, så må man ikke komme til værktøjet. Og det er fordi, at de døjer med, at så, ellers så forsvinder det. Og hernede, hvis de mangler noget værktøj, så skal de selv betale for det og få noget nyt. Kan du borrow it on the other side? Thank you. Så vi skal forklare dem til at starte med, hvordan man næsten bare åbner døren, og så kommer ind og sidder i den traktor, og hvordan man så får drejet nøglen og får startet den traktor. Det er vores udgangspunkt, og så må vi så se, hvad vi kan lære dem derfra. And is this tractor? You need to put it in park. It's an electric park. Okay. Electric park. Electric park. Exactly. Yeah. Or else you wouldn't start the tractor. So start up. And now the fan is sucking air. Sucking air. And if we press this, sucking air out. Yeah. And then it blows air through the cooler.
If you have dust or moist in the cooler, you can clean it. Clean the cooler and radiator. Exactly. Jeg var lidt chokeret over, at de ikke vidste, hvordan man altså bare betjente traktoren. Men det er også det igen. De prøver sig ikke rigtig frem. De er bange for at ødelægge noget, fordi hvis de ødelægger noget, så skal de selv prøve dem ud. But you hear? Now they're turning around. There's a spring in there. And then they go back, the blades on the fan. There are no college, there are no teaching this tractor. It teaches car, about the machine, the engine. And transmission about the car. Tractor is to the technology here. Then the fans go back. Now it's sudden. Hvis de havde prøvet det før, så kunne de godt finde ud af det. Altså motorrenoveringer og sådan noget, som de havde prøvet før, det var de gode til. Men ting, de ikke havde prøvet før, og elektronik og hydraulik, det havde de slet ikke styr på. Basically, what's happening right now on the farm is we've closed our harvest, and now we're getting all our machines back into order. We're doing services, we're cleaning out the machines. So we have all our tractors being serviced right now. So this is my tractor that I've been using this year. It's 3350, and we use it to thrash the beans and everything. I even made my own seat for it. So actually, this tractor doesn't really have a key. So it's we jump started, that's why it's parked on the slope. All the tractors is the one that has had no problem this year. So yeah, it's pretty cool and I love it. I just need to clean it. And this tractor actually had the engine of the 2130. And because it didn't fit, they extended the fan belt. The front of the engine, so it's actually a 2130 engine on the body of a 3350. Over på værkstedet er det blevet fyraften for de danske gæster, som har fået første smagsprøve på, hvad der venter for de kommende uger. Og det har givet stof til eftertanke. Den første dag, der vil jeg gerne indrømme, der var jeg sådan lidt, det bliver seks udfordrende hårde uger. Den sværeste udfordring bliver nok, at vi skal tænke anderledes. Manualer sådan noget, det har bruger de ikke. De prøver noget, så hvis ikke de synes, det ser rigtig ud, så skiller de igen, og så prøver de på en anden måde. Så det bliver helt klart en udfordring de næste seks uger. Turen er nået til højdepunktet for de to drenge. Vi fandt jo hurtigt ud af, at det var deres sukkerrørs høster. Vi er jo to drenge, der godt kan lide at køre maskiner. Og det var lidt det, vi håbede på, at vi så på vores rundtur ville komme ud forbi den, og så se, hvordan den egentlig virkede ude i marken. Jeg var spændt for at se, hvad det var for noget. Om jeg overhovedet kunne finde ud af det, det var jeg jo ikke sikkert. Jeg var nok lidt nervøs for at køre også. Det er en maskine til mange millioner, så det er ikke helt lige meget, hvordan man kører med den. Det havde jeg aldrig drømt om, at jeg skulle ud og prøve sådan noget, men det var en sjov oplevelse. Jamen, nu er det Jakob, der får lov til at prøve, så må vi se, om han kan klare det lige så godt. Det er jo altid en konkurrence om, hvem der er bedst til at køre, og det har det jo nok altid været herhjemmefra, så det skulle vi da i hvert fald også lige have op og køre der. Du skal få så meget ind som muligt, uden at ødelægge den. Og der var en masse display og nogle manometer, ting jeg sagde, du hele tiden lige skulle holde øje med. Så det var lige med at holde den balance der, samtidig med at du så lige skulle styre den, det kunne hurtigt gå galt. Og det var svært at se noget af de der kæmpe sukkerrør der. Det var lidt en udfordring. Og gør vi et eller andet forkert, eller kommer vi til at ødelægge den, eller stopper den til, så kan de hurtigt holde stille i 5 timer, og måske en dag. Det er jo lidt noget andet, end det majtaske, vi er vant til. Der har vi jo retter det hele, men her der med joystick, og ja, der er mange ting, du skal holde øje med. Det blev nok ikke rigtig afgjort, hvem der var bedst, men markchef, der han sagde, at det gjorde det godt. Han ville ikke rigtig sige, hvem der var den bedste. Altså, nu vil jeg ikke sige for højt, men altså, han sagde jo sidste mandag, at han gjorde det nu bedst, og det var jo mig, der kørte sidst i en. Vi prøvede, men han sagde, at det gik godt af værk for, så det holder vi fast i. But when you change it the first time at 50 hours, we need to put a bigger filter on this one. Hernede der er vi lærere, men derhjemme der er vi jo bare nogle elever. Så de er godt klar over, det er et andet niveau, de er på. Accumulator.
det at have sit fag og sin uddannelse, og lige pludselig stå ude i nogle omgivelser, som man ikke er vant til, at skulle klare sig på en helt anden måde. Og faktisk også gå fra måske at være lærling til faktisk egentlig også at være den person, der skal lære fra sig. Det er også med til at vise, hvor højt niveau vores uddannelse rent faktisk ligger på. But this is for the brakes. Is if you have an engine stop, you can still brake. You have like three presses on the brake, and the oil keeps in the accumulator. Okay. Normally it sucks. Mens Sebastian er i fuld gang med traktorundervisningen, har Martin fundet endnu en vigtig ting, som de lokale på værkstedet burde kende til. Så har de fået en computer, hvor de har installeret programmerne på, men de ved slet ikke, hvordan det virker endnu. De har jo købt det, og der er en lille stik til kalibrering af traktoren også. Det mangler de. Det var de slet ikke klar over fandtes, men det har vi fortalt dem, og de ene har bestilt det med det samme. Så altså, de vil jo gerne gøre noget, men det er bare, jeg tror, at nogle gange så mangler de lige et eller andet lille skub til lige at komme i gang. Men altså, det betyder det, at de kan få nogle penge fra New Holland nu, når der er fejl på maskinerne, og det vil der altid være. Så det var cheferne i hvert fald glade for, fordi penge, det er altid en god ting. Now you're ready for service. Yes, I will. Teaching is good, and the instruction is very good. Han ved ikke særlig meget om de nye traktorer, men han er faktisk en af de rigtig dygtige hernede. The field, the gearbox, så Francis, han vil være en god kollega, og ham kunne man også godt bruge i Danmark, hvis han så blev uddannet ordentligt. Okay, thank you. Det har været en udfordrende dag, for det der med at formidle ting, så skal man vide noget om det. Og nogle gange kan man godt have det inde i hovedet, men man kan ikke rigtig forklare det. Og når man endelig får forklaret det, så lærer man det egentlig selv lidt bedre. Så det har også været en fed oplevelse, at man skulle forklare det og gøre det på et fremmedsprog. Det har også givet en læring til mig. En fabelagtig første dag med en masse spændende maskiner er ved at gå på held. Det der, det er rimelig vanvittigt. Men inden drengene er helt klar til at tage hjem, falder de over noget, som lige skal undersøges. Det er rigtig drengelegetøj, det her. Det er noget, vi kan lide. Den er jo lidt større end det, vi er vant til at have hjemmefra. Ja, store knækker. Ja. Det er en knækstyre, der med så stor hjul. Den skulle vi lige op og kigge over. Det er stort, og det kan brumme og... en gal kasse. Du har 385 heste på motoren. Det er en stor, fin, gammel maskine med imponerende hestekræfter. Og efter denne gode start på rejsen, er de stadig fyldt med masser at gå på mod. Jeg håber, at vi bliver udfordret lidt. Der er mange forskellige ting at skrue i. Og det er jo ikke altid, det er bygget op på samme måde. Så må man jo lige sætte sig ind i, hvordan det er lavet først, så det glæder mig i hvert fald til. Vi er jo dernede for at opleve noget, og få prøvet alt muligt af, noget vi ikke har prøvet før, og bare for at lære andre måder at gøre det på. Så vi ser frem til nogle gode arbejdsuger. Alright guys, are you all ready for safari? Yes. Yeah, we are. Let's go. I næste afsnit skal Kenneth og Martin på servicetur, men den usædvanlige procedure giver årsag til bekymring. Når de kører ud her, så ved de egentlig godt, at de kommer ud til problemer, hvor der mangler nogle sikringer og mangler nogle små ting, men at de alligevel ikke pakker det. Sebastian og Martin skal også på servicetur. Hvis du har gået efter planen, så havde vi været nede i Dar es Salaam lige nu. Men i Afrika rider man ikke altid samme dag, som man sadler, hvilket kræver masser af tålmodighed. Du får ikke rigtig noget ud af at spørge, du får bare at vide, wait. Ja. Og så kommer Mads og Jakob under pres, når de skal teste en plov, som de selv har bygget. Hvad fanden laver han?